Alt i alt kan man godt sige, det var en lidt broget modtagelse af vores olympiske medaljevinder, men det må stadigvæk siges at være meget bedre end den, vi gav vores paralympiske medaljevindere, da de kom hjem til Danmark i tirsdags. De fik nemlig, kan jeg se jer, 0 officiel modtagelse. Ingen tale fra statsministeren, ingen champagne, ingen sang fra Bertel Haarder. Det sidste er den også sikkert pænt glad for, det er så lige meget. Vores paraleter fortjener et lige så stort, måske et endnu større gave, end Pernille Blume og Company fik. Og hvis statsministeren og kulturministeren ikke vil gøre det, så gør vi det. Skal vi ikke gøre det? Så gør vi det. Det kan jeg lige så godt sige. Vi er nemlig så heldige, at 3 af de 5 medaljevindere, der var i Rio, der lige er kommet hjem, har tid til at være her i aften. Så mine damer og herrer, her er det officielle Danmarks hyldest til de danske paralympiske deltagere. Men først, Gladsaxe Pigarde! Og ikke mindst, mine damer og herrer, bronzevinder i 150 meter svømning, Jonas Larsen! Dobbelt bronzevinder i dressurridning, Stina Tange Kostrup! Og ikke mindst, guldvinder i bordtennis, Peter Rosenmeier! Tillykke! De skal naturligvis have blomster. De skal have blomster. De skal have natholdskopper. De får natholdskoppen. Natholdsgoodiebaggen. Og blomster, mine damer og herrer. Sådan der fejrer man atleter. Vi ville faktisk også godt have givet atleterne en salut. Nøjagtigt som håndboldherrerne fik det, da de kom hjem fra EM for nogle år siden. Nemlig med F-16-eskorte. Det kan desværre ikke rigtig lade sig gøre. Så i stedet så får I dem her. Top Gun på DVD, mine damer og herrer. Så bliver det ikke bedre. Værsgo. Men Top Gun, tillykke. Tak, tak. Tillykke. Tak. Top Gun på DVD. Værsgo. Tillykke. Tak, tak. Her, du får den. Her, tak. Mine damer og herrer, giv dem en kæmpe stor hånd. Jonas Larsen, Stina Tange Kostrup og Peter Rosenmeier. Tusind tak skal I have. Gladsaxe Pigarde, mine damer og herrer. Det var samtidig, mens vi var væk.